ready to drink whiskey. Ja, danke. Hvad er det for en gruppe, vi har her? Hvad er det for en gruppe, der siger shit? Whiskeyband. Whiskeyband. Og hvad er det for noget musik, I spiller? Hvad er det for musik, I spiller? Fortul er street as kritik. Lad kritikerne skændes om det, hvordan deres musik er, eller hvad man kalder det. Hvorfor har I bestemt jer for at tage til Europa? Capisci, ti aspetta poi a tu ombrotto, sei in Europa. Vispār jau tagad Latvija jau cenšas iet Eiropā, arī mūzikā. Letland prøver jo virkelig at komme med tilbage til Europa, også hvad angår musik. Kan I mærke nogen forskel i Letland på, hvor let det er blevet at spille musik nu i forhold til, hvordan det var før i tiden, før revolutionen i Rusland? Nej, det var helt klart. Teksem var musik sveda, men tagad det bliver glagit, kan spille et musik, hvor jeg måske kommer at lavere tagad. Latvija? Det kan du gøre at spille. Latvija? Ja. Drantiga. Grūtāk ir nopelnīt naudu. Det er svære faktisk nu at tjene nogle penge. Jo, cilvēki neiet uz koncerti. Fordi folk har ikke råd til at gå til koncerter. Jamen nav naudas. På grund af, at de ikke har nogen penge. Bet politiskā ziņā ir daudz vieglāk. Men politisk er det selvfølgelig nemmere nu. Også det, at man kan tillade sig at udtrykke. Der er ikke så meget censur. Man kan udtrykke det, man vil i sine sange. Hvor populært og hvor meget fremme er vestlig musik i Letland i dag? Kaida musik. No muzeme, mšini puse, juzeme. Vairāk no Zviedriem mums ir pazīstama. No Skandināviem. No Skandināviem un Ziemeļvalstīm vairāk Zviedru mūzika mums ir pazīstama. Dāņus mēs zinām jauno D.A.D. Jā, for eksempel, vi hører mest fra Skandinavien. Blandt andet kender vi den danske gruppe D.A.D. har vi hørt om. De har et godt klip. Er der mig kaffe? Ja, så er jeg tilbage. Nå, okay, det er alt. Hvordan oplever I at spille i Danmark? Kan jo sige Jusen, Dania. Kan jo sige ud at spille et shit. Keep smiling. Keep smiling. Kan jo. Synes I Danmark er et godt eller et dårligt land at spille i? Jeg synes ikke, Dani, vi tager op dem spillet. Ja. Ja. Kapet. Ja, en god feeling, og så bliver jeg sagt her, Danmark endnu. Der er ingen, der har tilbudt os det. Men mange øl har de fået. Det er mig skulle sige, hvad du er, at kan så blot sætte. At man skal komme hertil til sommer. Karodziņi. Tā mange. Rusiske maskiner. Og rene toiletter. Danmark på et tidspunkt. Vi skal være et blok, der. Start begin.